Vi sidder i sådan en lille samtaleboble, og jeg kan godt mærke, at den langsomt er ved at briste, for nu har vi efterhånden snakket et stykke tid, og du er faktisk den eneste i dit selskab, som jeg har udvekslet mere end 2 ord med, men for fanden var det også spændende at høre dig sidde der og tale om, hvad du synes om illustratorbranchen i dagens Danmark. Og det er faktisk pisseuhyggeligt, for vi har gravet os ind i sådan en lille ekstasehule, hvor hvert ord, vi udveksler, bliver mere ladet med mening, og vores stemmer bliver enten højere og mere entusiastiske, eller lavere og mere konspiratoriske. Det er egentlig lige meget, for udvekslingen er elektrisk. Vi danser omkring ordene og hiver i de der tynde små plasmastrenge, der hænger imellem os og pulserer, og der er vel efterhånden gået 2 timer, og min kammerat, som jeg kom med, sender mig trætte blikke og gider tydeligvis ikke rigtig snakke med dine kammerater, som du kom med, også selvom de også er internationale og kunstneriske og spændende. Men jeg forstår dem egentlig godt, for jeg er så bange for, at boblen skal briste, og der er intet i verden, jeg hellere vil, end at blive ved med at snakke med dem stort og småt og godt og ondt, til solen går i nova og opsluger hele solsystemet, og så kan vi sådan set godt blive ved, til entropien havde slukket hver eneste stjerne i galaksen, hvor universet langsomt blev mørkt og koldt, for jeg er så bange for, at boblen skal briste, og jeg forsøger ikke at puste til den eller udånden for voldsomt, for måske den ikke kan klare mere luft, end der allerede er herinde, og jeg kan jo godt mærke, at den hæver og strækkes og begynder at forstyrre de andre, for sådan en kæmpe samtaleboble midt inde i et pakket værtshus tager altså en hel del plads, men jeg er så bange for, at boblen skal briste, og der er aldrig noget, der har været så godt som udviklingen lige nu, fyldt med ligegyldige floskler og åbenlyse metaforer og lange flotte ord. Måske vi skulle gifte os en dag, bare så vi aldrig behøver at holde op med at snakke, for jeg er så bange, og angsten gør det jo ikke meget lettere at holde vores lille samtalebarn levende. Det har knap nok lært at gå. Jeg sidder og snapper efter vejret og forsøger at slikke ord og emner ud af den blå luft. Der må være mere at snakke om, jeg ved det. Og jeg er så bange for, at boblen skal briste, og jeg ved ikke, om vi egentlig stadig hører efter. Eller bare sidder begge to og holder vejret og kigger hinanden for skræmt i øjnene og forsøger at ignorere de begyndende revner i kommunikationen, som stole og borde bliver slugt. Tøjet rives af os, og vi er kun samtalen af dig og mig. Jeg er så bange for, at boblen skal briste. Mine lunger giver snart op. Jeg er så bange, for jeg ved ikke, om jeg nogensinde kan finde noget så godt igen. Og hvem ved, om vi overhovedet er andet end fadøl og måske en streg kokain på toilettet, der sidder her og stryger hinandens egoer med uvaskede fingre og desperate ansigtsudtryk. For jeg er så bange, og hvis jeg går hjem, glemmer jeg det måske. Og jeg kan måske ikke længere huske, hvem du var, eller om det var dig eller din veninde, jeg snakkede med, eller om jeg ikke forlod boblen for at gå ud og pisse en gang eller to, og jeg tør ikke være alene, og min ven klapper mig på skulderen og siger, at han skrider, og jeg bliver nødt til at tage med, og boblen brister med et knald og dækker os alle sammen i slimet samtaleboblesnot. Men heldigvis regner det udenfor, og jeg kan faktisk ikke huske, om du nogensinde fortalte mig dit navn. Beograd lugter af menneskelort, men fuck hvor man kan score østeuropæiske skønhedsdronninger, hvis man er blond og høj og lækker og har tinder selvfølgelig. For der er ikke mange lugte, der kan overdøve stanken af privilegie, specielt ikke hvis man har husket at rulle sig i lortet hjemmefra. Så kan du sådan set klæde dig, som du gider. Du ligefrem hørmer økonomisk ligestilling og oser af sexet velfærd. Du skal bare passe på ikke at nævne for ofte, hvor mange af førnævnte skønhedsdronninger, onkler og fætre dine landsmænd slagtede i 90'erne. Det er vel også irrelevant, så længe din pik er hård og dit interrail-pas gyldigt. Og hvis du har bløde nyere og gør godt med, er det heller ikke for slemt. Sådan nogen, man kan boldre sig i og nulre med fingrene igennem huden. Sådan nogle er de vilde med øst på, har jeg hørt. Du skal bare ikke sælge for billigt, og slet ikke, hvis det er dit pas, de vil have. Jeg læste et sted, sådan et danerpas af de vilde dollars værd. Og hvis du er til stripper i loftet og natklubberi på Donaufloden, skal du heller ikke lede længe, så længe du har det fint med stanken af menneskelort og breezers, for dem er de sgu stadig ikke kommet sig over. Og de der blegede spidser lever fandme også endnu. Top notch privilegie rodeo. Det siger jeg dig. I Beograd kan du være, hvad du vil, så længe du gerne vil være stinkende rig og super arisk macho bum med lårmuskler af rustfrit stål og 22 cm dunkedolk i hvidguld dinglende mellem benene, som en anden zombificeret sexturist med døde øjne og stådreng 24-7, en vaskeægte anden generations krigsforbryder med svulmende gun smelket op på den danskeste sødmælk Arla og kunne pumpe ud af yveren på deres yberkyen, der går og græsser på frikadellemarkerne og nægter at pisse, hvis det ikke er på etniske minoriteter. Så let kan det gøres. For uvante lugte er jo bare endnu en ting at vende sig til, ligesom tårnhøje skatteprocenter og uddannelsesloftet. Så kom der afsted og få dyppet dealeren i Donau. Det kan ikke gå hurtigt nok. Den er sgu bumpet væk i morgen. Gruppepres. Forfærdeligt spørgsmål at stille et andet menneske.
rigtig forfærdelige kærlighedsforhold. Så jeg ender med at sådan opsøge dem, ikke? Jeg har været skæve tænder til skuespillerskolen.